Det er fuldstændig materiansk, det her sted. Men hvad? Der er lukket. Vi kan ikke komme ind. Og der står Grom cykel. Og lille Jolle. Hvad søren? Og vi ser her, der er åbent der. Nu kommer vi med alle vores fede kager. Smukke sager. Skal vi se, hvor fint der er blevet siden sidst, jeg var her. Nej, det var det, jeg sagde, du. Han har fået beladet det jo perfekt nu. Her, vi kan sidde hernede. Det er bare blevet så fint, jo. Hold da op, et flot hjørne, han har her. Og han har fået lavet lillebord i stand og alting, og der mangler kun hønder. Så kan vi jo sidde her. Men det er ikke der, vi skal sidde, fordi Gorm, han kan ikke nøjes med én terrasse. Næ, han har to terrasser. Og se det fine hus nu. Der bor han. Gorms nye hus. Og han har grill overrislet grill. Så det er her, vi skal sidde og spise en frygtelig masse mad her, så vi bliver rigtig fede. Og her, der er Gorms nye hus. Gorms nye hus, han sidder ved computer. Så er det blevet møbleret siden sidst. Sidst der var ikke noget der. Nu står der en lille chingresi. Og en lille kugle. Og vinduealter. The shrine. Så. Okay. Her. Fordi man kan få spinder i fødderne her. Af hvad? Af gulvet. Åh, herregud. Det overlever jeg nok, du. Jeg har prøvet det, der er værre. Jeg har prøvet det flere gange. Nå, fordi det er vasket, eller hvad? Det er også, jeg kom ind. Okay. The kitchen. Apparently the kitchen works. With a little oven there. And a little table there. And then... the computer. That's it. The bathroom. Meget fint. Og lidt sleeping. That's it. Very beautiful. A little there. Oops. There. Ta-da. So that was it. Then we go out. Nej, og vi skal have lille kage. Og vi kan ikke få kage nok, så der er købt to kager, fordi vi skal have mange kager. Men der er altså god mad lige hernede. Nej, hvor er det fint. Se, byerne går under. Hvor er det flot. Det skal være så sjovt.